Næste øvelse, det er jo så at se, jamen, hvor godt har det så været at lave et landbrug her. Hvis vi havde gravet sådan en profil dernede, hvor det er mislykkedes på noget af det, så ville vi sådan set bare komme ned til, at der kom vand. Så pipler der vand op. Grundvandet, det går rigtig højt op. Og det bliver det ved med det meste af sommer. Her kan I jo se, her kan vandet jo nå at løbe væk. Og når man skulle opdyrke ny jord, så var der to ting, der var vigtigt. Det ene, det var, at man kunne blive af med altså sørge for, at der ikke var alt for meget vand i jorden, så den kunne nå at tørre op og blive varm, og der kunne være mikroorganismer, der kunne leve, man skulle have en masse mineralisering, ikke kun skødning. Det var en af de meget vigtige ting. Og det andet, det var, om jorden havde den rigtige reaktionstal, altså at det havde et reaktionstal på cirka 6,5-7, ikke? Og jorden herude er tit meget sur, så, og det er sådan noget mager jord meget, fordi der er udvasket en hel masse stoffer, fordi det er sådan lidt, det er meget storkornet, hvis man begyndte at lave noget analyse på det. Har I ikke alle sammen lavet analyser, hvor I skulle tage lidt jord, putte det i varmeskab og lave de der sigtninger? Ja. Så vil I finde ud af, at det her, det er jo ikke sådan noget fint ler, det er sådan noget, det er sådan en blanding af ler og grus i virkeligheden. Og det skyldes så simpelthen, at det er altså noget, der kommer efter den sidste istid. Det, der ligger i bunden af alt det lave, det kaldte man senglacialt smeltevandsler. Og det har løbet i laven, der har man løbet i lavningen ned gennem det hele. I hvert fald det sidste. Det kan godt være, der i starten har kommet på et højere område, ikke? Og så her, der har der været aflejet grus og sand og sådan noget, ligesom på bredden af den der smeltevandslede, ikke? Så det man har skulle have, det er få vandet væk, og så man skulle have noget kalk. Og det man brugte dengang, det var mergel. Og i det her moræne materiale, der har været noget kalk i, og hvis der så har været kilder, hvor vandet ligesom kommer op, vandførende lag, hvor det kommer op ligesom i en oase, så har der kommet kalk med op, som er blevet udfældet, som man kalder mergel. Og her er det sådan, at nede der er sådan et hul, en lille sø, der stikker ned, hvor man stadig kan se fuldstændig hvidt materiale. Og der har man så fundet ud, og så har man gået derned, gravet mergel op, spredt ud på marken her, og så dyrket her. Hentet sine næringsstoffer dernede. Hvert år blev der forsynet med nye næringsstoffer, når det blev oversvømmet, fordi der var jo næringsstoffer med i det vand, der kommer. Ligesom med floderne langs med de der flodkulturer, som vi snakker om, ikke? Præcis samme princip, faktisk. Så her har dem, der er kommet her, de har været heldige, de har læst naturen godt af, ikke? Og det har fungeret, indtil det blev opkøbt. De dernede, de har bare mistet. De har ikke kunnet aflæse naturen ordentligt. Og så er de døde af det. Eller hvad der nu er sket, ikke? Det er de højst sandsynligt. De er ikke registreret, som jeg siger, nogen som helst steder. Men her har vi fået gravet noget ned. I virkeligheden, så kan vi komme længere ned. Er du kommet ned til en sten? Det var en meter, hva'? Men altså, det er der er sten. Det er heller ikke mærkeligt, for der er sindssygt mange sten herude. De er jo ført med smeltevandet, ikke? Ja. Men prøv at se her. Nu har jeg jo lavet sådan noget film. Her kommer I ned til det, der hedder udgangsmaterialet. Det er meget groft. Det kan man sagtens forestille sig, at det har ligget på bredden af en eller anden smeltevandsflod lige efter istiden, hvor der ikke har været nogen planter eller noget som helst. Alt har bare været goldt, ikke? Og det er sådan noget, som der er her. Det kan godt være blandet med lidt ler, men det er så det der smeltevandsler, som hvis der har været særligt oversvømmet, så er det slemmet ud og lagt sig ovenpå og kommet ned imellem, ikke? Så det er processen. Men det er jo ikke super god jord et eller andet sted, fordi så må det godt være mere finleret, fordi her kommer vandet hurtigt ned. Der er en hurtig udvaskning, det bliver hurtigt tørt ud om sommeren. Det skal være tørt, men det må ikke være alt for tørt jo. Så der har været lidt et problem. Der har måske heller ikke været super godt at holde på næringsstoffene. Der har været en stor udvaskning i vinterhalvåret. Så man har skulle tilføre meget gødning, eller være tilfreds med små udbytter, eller have noget meget nøjsomme kornsorter, ikke? For at kunne få noget ud af det. Så det har trods alt været betingelser, så der har ikke været fedt at leve her, vel? Ikke super fedt. Havde man haft sådan et areal som det er på sorte mulvesvandike, så ville man være rig, altså på det tid, kan man sige, ikke? Så bedre har det så ikke været. Men så har man kalket det, og afvandet, haft lidt køregående, haft kløver. Kløveren, den har man på det tidspunkt, hvor det her blev opdyrket. Men kløveren har ikke altid været i Danmark, og kløver er i stand til at binde kvælstof fra luften, ikke? Og der er 78% kvælstof i luften, så det har de jo så har de sikkert haft et stykke, hvor der også var kløvergræs, eller noget andet kvælstoffikserende planter. Og det er faktisk sådan i dag, når jeg dyrker, altså vores jord, der har vi jo også kvælstoffikserende planter.
Fordi vi kan jo heller ikke bruge krudtskydning på vores jord, når vi driver det statskontrolleret økologisk. Så der har de så haft princip. Men her kunne man så grave ned, ikke? Og I kan se, der er et kulturlag. Det er mørkt med masser, og derfor, fordi der er masser af organisk materiale, så kommer I direkte ned til udgangsmateriale. Jeps. Det næste, vi skal, fordi tiden går jo sindssygt hurtigt, jo. Det bliver, at vi tager ud til den der det naturlige vandløb, hvor I ser kontrasten til det, der lige er lavet der, som er helt, det er kun ugammelt, ikke? Den der oprensning, som er jo noget fra naturmæssigt og noget svineri. Så skal I se noget, der er super godt. Og der kører vi ud nu, og går lidt ned ad det, og så tager vi hjem til mig der. Og hvad tid er det, I skal være i Rønne? Nej, det kan ikke være. Ja, 5:00, Ja. som det. Er det ikke 17:15? Hvad det går...